Ja, for fanden. Jeg skal lige være søg. Så er der nemlig ikke hipster længere. Jeg tager den. Fuck det. Fuck ja. Det er så. Ja. Gør vi? Så vi kan bare løbe lige ud her i starten. Okay, nu er der bare lag på. Åh, fuck! Hjælp! Tilbage! Hallo, hallo, Det var stopper det der. nu. God, you suck. Hallo, hallo! Tobias, hvad laver du? Tobias! Fuck you, bitches. Kom nu. Stopper, kom nu. Ej! Oh. Skal jeg tilbage efter jer, eller hvad? Ja, for helvede. Ja, fordi de er så dumme at dø i sådan en lortested. Come on, man. Du kører bare, Christoph. Hold nu kæft. Kom så. Ej, Christoph, du skal sgu da gå ned tilbage efter dem. Fuck you, man. Jamen okay, det er kun en af os, der gør det. Nu må du stoppe. Seriøst, hvad er det, I har gang i? Sådan, nu er du det, Victor. Så fuck Mathias, kom. Nå, hold nu kæft, Victor. Fuck you, man. Du er selv sur over det. Du bliver sur over, at jeg bare skrev, og nu siger du, fuck Nej, Mathias. det var for sjov. Gå efter Mathias. Så siger jeg, fuck Christoffer. Fuck, Mathias. Nej! Mathias, det nu. Jeg vil tage. Kom Fuck, nu. Victor. Hej. Fanden er det? Hvad der? Kom, Dav. Vi er nået 5 meter af banen. Er du klar, Victor? Ja. Åh, fuck. Okay. Så tag dog Christoffer, han står helt fri. Seriøst, for helvede, hvad fanden er det, I laver? Hvor Stop skal vi det, fanden. Ja, du skal ikke lede efter mig, Victor. Det er den dumme. Start altså nu. Og så nu chancen er der. Jo, okay, hvor er jeg? For så... Nej, så... Victor, nu må du ikke dø. Hoho. Jeg skal lige se at grave mig op. Yes! Nu! Så nu. Nej! Lort! Åh, så nu. Jeg hører dig. Jeg aner ikke, hvad fanden vi har gang i. Fuck, hvor det ikke, vi skal se på det der. Er du godt, du er død? Jeg er rimelig langt Hvad? fremme. Jeg rørte den ikke. Ej, lort. Den står lige der. Christoffer. Nej, Christoffer! Nu! Ej, Christoffer! Så er det nu, Christoffer, for helvede. Det er nu. Det er lige nu. Åh. Ej, hvor... Så ned efter mig, Mathias. Jeg tør sgu da Jeg ikke. stoppede det mest farlige sted. Nej! Er du klar til at så nu? Lort! Skrål, 5 minutter. Så nu! Vi har chancen! Nej! Jo, jeg lyver! Hvordan fanden gør vi det her? Jeg har chancen! Jeg har chancen! Fuck! Ej! Hvor er det intens, det her? Ej! Hvad laver du, Christoffer? Nej! Hvad fanden var det for noget? Mig, kom nu! Jeg er Der er jo en helt... eller anden, der ikke rager ned. Mathias, skrål ned. Okay, Christoffer, gå efter dem. Op efter mig, jeg er helt fri. Vi ses, Så dreng. en eller anden får... Au! Okay. Så nu, Tobias. Så nu! Ja, så bare videre. Hvad med at ramme? Nej! Åh! Kom så, drengen. Åh, det er bare vildt. Så kører vi. Åh! Jeg ved. Det der speed der, det er ikke godt nok. Vi har chancen, så kører vi sgu. Fuck det shit. Lort! Jeg klikkede B, jeg skal ikke. Ja. Nej! Hvad sagde skal du spændt på? Christoffer gjorde det, mand. Åh, fuck. Der er ikke Der var jeg ikke igennem det her. sådan her. Nå ja. Nej! Hug the wall. Ej, det var det godt lavet, men så kører vi, Christoffer. Nu er der helt frit. Nej!
Wait, hold the wall. Ah! Nu kommer det det her. Han faldt. Kom op forbi det her. Lort! Det tør fandme Seriøst, ikke. det var halvvejs ved at grave mig ned, så kommer den der lortekat. Hallo, vent nu, drenge, for helvede. Nej! Hvor satan! Kører du lige tilbage efter dem, Mathias, eller Christoffer? Det gør han. Nej, han gør ikke. Det var fandme tæt på. Seriøst, den der Ja, jeg kan ikke gøre så meget. Der står 2 katte lige over mig. Stopper. Nej, okay, grav ned, vent. Nu! Det er sjovt. Nej! Ej, det der, det er simpelthen for tarveligt, dreng. Fuck. Nej. Tobias for helvede. Okay, hvorfor er det mig hver gang? I står alle sammen det samme sted som mig, der dør. Hold the wall. Nej. Nok dumt, vi går ind på bolden, ikke? Hvis det er der, det er det mest sikre sted, så... Ja, men sådan, vi dør alle sammen. Som, Oh shit. We do this as a team, guys. fuck, jeg laver selvmord. Ja, jeg gør... Nej! Og har de også placeret til de der. Til mig, hvad laver I? Vi redder julen. Vi gjorde det sgu. Fuck. Hvorfor stopper I? Nej, nu skal I ikke fuck op. Lad være med at lave Jeg ligger nede i jorden. Tænk jer om. Kom så. Vent nu. Kom nu, Christoffer. Ja. Hvad? Nej, hallo. Nej. Nej! Christoffer! Jeg er styr på det, bare lidt videre. Ned, en af jer grav ned. Hvorfor? Nej! Mathias væk! Der. Nej! Nå, nu er det okay det der. Nu er det så dør Mathias. Over 2 sekunder. Nej. Hvad er Mathias? Hvor fanden er han hen? Jeg er alt for langt bagud. Så kan den op. Jeg er too slow, mofo. Hej, drenge. Du sutter. Fuck, jeg elsker den der episke musik. Gør det så intens, det er helt åndssvagt. Det er mega dumt. Det er mega dumt, at der er så episk musik til. Nu forstår du, at jeg revivede en, når jeg slet ikke var i nærheden af ham. Så har revivet Jeg var slet ikke i nærheden af ham. Christoffer har ikke engang været død. Har Christoffer ikke været død? Nej. Nå, Det er sindssygt lavet det der. seriøst, det her, ikke? Okay, det er heldigt, du lige kom igennem der, Victor. Shit! Ja! Nej! Seriøst. Christoffer, du må lige have Mathias. Nej! Ja, men jeg er lige gået ned. Så det er- Don't fuck up now. Stop. Nu skal I tage sammen. Så for fanden. Nej! Okay, jeg tager dem. Gå ind. Nej! Nej, hvad laver den? Men er I alle sammen? Fuck! Victor, du skal bare gå tilbage hele de to. Jamen, jeg venter Vi lige skal på, bare at tage katte det de... helt Sådan der. Okay, Nu. spidst. Nej, jo. Ja! Det er den der katte, ikke? Nej. Sådan der nu! Så der! Nej! Christoffer! Hvor fanden er du hen, Tobias? Jeg skal død ned med næste der. Nå, der er det sgu også. Så nu, Christoffer. Nej, han skal vente. Er du syg i hovedet, mand? Okay, de der katte er altså også bare irriterende nu. Vent så! Gå nu væk. Nu skal du ud fra den der. Nu! Ud! Så er det nu, mand. Skær! Vent! Du er en lorteproduktion. Kom nu. Hey. Jeg kan ikke.
Det kan godt være, du kan ikke redde dem, så kan du gå til venstre, og så graver du ned der. Nu er du endnu Nej, der står det kamp! Nu kan du ikke. Fuck. Nej, så er det nu, så er det Op. Christoffer, for helvede. Og så... Væk. Yes! Jo. Sådan der. Fuck yes. Til mig. Hallo, der er frit løb. Ja, der sgu også. Yes. Nej, vi tager tilbage. Okay, vent for os. Nej. Ej, hvor sat! Okay, nu siger I ikke det her. Okay, Ja, fuck ud. Viser. Du er godt at redde mig. jeg ved det godt. Okay. Nej, Victor, jeg tager ham. Nej, det sutter du for meget til. Fuck you. Shoot dig. Nej, Christoffer! Det er det, jeg sagde. Fuck you. Fuck Christoffer. Victor kom lige tilbage, jeg tror, at det bliver svært det her. Fuck Christoffer. Nej, tag ham lige. Så. Jeg vil ikke. Jeg må få hjælp. Nej, prøv nu bare, hvis der sker noget, så kommer jeg tilbage. Fuck, Victor, du er fuldstændig alle kattene står lige rundt om dig. Ja, fuck det. Nej! Hvordan kan du det der? Victor, op efter mig. Fuck dem. Nej, Hold nu kæft, fuck Sofia. dig. Hallo, vi er så tæt på. Og alligevel så Så er der sammen nu. Så videre. Ja. Skyder. Oh shit. Hvad siger hvis man klikker Victor, der står 3 katter op hos mig. Nu må jeg tage chancen. Ind ad ryggen. Løb! Det var Nej, mega. det Det var tror det der, Victor. Der ligger faktisk en kat inde ved de der mindemoves. Vi lugter Victor. Eller ikke? Det gør der sgu også. Seriøst, kom nu. Kom! Okay, du siger seriøst, kom nu, prøv at kigge. Prøv at kigge, hvilken situation de står i. Så nu! Så er det sat! Nej! Det var bare en dum. Prøv at se, hvordan den bare står ordentligt, Christoffer. Så nu! Nej, det er ikke nu. Det er ikke nu. Jeg kan ikke godt skide, mand. Jeg kan ikke gøre en skid. Gå nu ned i hjørnet med jer, for helvede. Hvad sker der for dem? Fuck. Nej. Der står bare 5 af dem, mand. Ja, Christoffer, så nu! Eller... Så jeg rage quitter, hvis vi ikke kan den nu. Christoffer, det er ikke for at gøre dig presset, vel? Men det hele afhænger af dig. Så nu! Nej. Nej! Åh, satan! Nu. Nej, de der haler, dem kan godt blive ramt. Nej, nu. Nej! Mathias. Op efter ham, du kan sagtens stå der. Nej. Nu! Og så baning. Kom så videre. En af jer graver ned. En af jer, Nej. spred jer lidt, det skal være sikkert. I skal ikke dø samtidig, så slår jeg ihjel. Hvis du dør, så slår jeg ihjel, ja. Okay. En af jer går for mig. Stop efter Victor. Kom nu, Christoffer. Efter Victor. Og så Mathias, grav dig nu op der, din wus. Det er lort. Løgn, mand! Kun en. Kan godt. Mathias graver ned. Nej, du har masser af plads, lad nu være med det der. Op igen, Mathias, du har masser af Hvad plads. er den der kat der? Mathias, du har så meget plads, du kan bare spille en chance, når du ligger gravet ned. Nej, jeg kan ikke! Kom nu ned! Nej, grav dig ned, grav dig ned. Nu! Better safe than sorry. Better safe than sorry. Kom. Ned, grav dig ned. Sådan der, nu. Godt lavet, dreng. Wow! Mathias, der er sådan Satan! Jeg har ikke lyst til at fortsætte. Er Hallo, I Tag ned med delayer bare, hvis I graver ned, så er det bare et delay. Nå, I har så meget plads. Det er lort. Ja, Godt. det er kun, når man ligger inde i den der lortedør, der man gerne vil grave ned. Nej. Ja, hvor fanden? Ja, så har vi en dreng. Så hører vi. Nej! Hvad er det for en lortesituation, jeg er i? Så er det satan ned med nu. Nu! Kom ned! Ja!
Vi gjorde det! Nej! Nej! Det er mig! Ja, vi gjorde det! Vi gjorde det! Vi gjorde det!